bare se, hvordan hun kaster med de træer. Åh nej, Tramp. Super trampet. Du har fortjent en sund godbid. Hey! Nå, det var min sunde godbid. Jeg har ikke noget til dig. Nå, hun har gjort fremskridt, hva'? Yep. Det har hun virkelig. Okay så. Lad os se, hvad du kan, søster. Velkommen, Triceratops medkrigere og Triceratops venner. Min søster Mini er en helt særlig dinosaur. En af de modigste i kridttiden. Og stærk nok til at trække mig op af kviksand. Og hun klarer vores elskede prøve, som ingen nogensinde har set. På sin egen Mini-måde. Kom så, søster. Trætrækling og kast. Så træk. Nå, hvad synes I? Mini, du bestod! Stort tillykke! Du klarede det! Yeah! Det er bare så super sejt! Ja! Yeah! Det skal fejres med en dans! Kom nu, Trey, giv det et skud! Ved du hvad? Det tror jeg faktisk, jeg gør! Tryk på skærmen for flere videoer og kig forbi Disney Junior for at se alle dine yndlingsserier.